Heldigvis opdagede jeg pizzanedsmeltning, venner. Så må vi jo bare spise dem, før de bliver dårlige. Ja, de tvinger os vel til det. Ja, hvor tæske uheldigt. Åh, bare synd Donatello ikke kan hjælpe os med at spise dem. Glem det, gutter. Den genipad, han arbejder stadig på pademobilen. Den gut er en rigtig arbejdshest. Jeg er virkelig bekymret for Donatello. Han har arbejdet på den pademobil dag og nat. Hele ugen lang. Ja, du har ret. Man ser ham jo aldrig mere. Ja, en eller anden burde advare ham. Arbejde uden pizza skaber en super trist pade. Måske en lille smule mere. Ah, sådan. Endelig er den helt færdig. Det må sørme være et spændende øjeblik, Donatello. Åh, det kan du lige tro, Mester Splinter. Prøv at se her. Den perfekte camouflage på en varm sommerdag. Meget imponerende, min søn. Et kreativt sind er en stor gave. Åh, mange tak, sensei.